Hej og velkommen til Sjov med Fysik. Mit navn er Sara Bro, og sidste gang arbejdede vi med lommefælder. I dag skal vi se på felt med kageforme. Jeg har så hørt, at de allerede er gået i gang med nogle spændende forsøg herinde, så vi lister bare ind. I dag skal vi lære noget om vindmodstand. Vi skal i dag undersøge, hvordan ting falder. Og så har vi, se, nu står jeg her. Så har vi her en kageform. Så vi vil gerne vise, hvordan den her kageform, den falder. Så. Men så skal vi også ordentligt se, hvad sker der, hvis vi tager to kageformer? Ja, okay. Vi arbejder her med to former. Den ene beskriver gnidningsmodstanden i luften. Altså det er fordi, den her kageform, den kommer ned, og så banker den forbi alle de her luftmolekyler. Men det er også gnidningsmodstand. Så nu ser vi her. Gnidningskraften. Den er lige med en formfaktor. Det er bare en konstant. Altså det er bare, lad os sige, det er bare, den siger nu bare om, hvordan den her ser ud. For eksempel, altså hvis nu er formet som en pil i stedet for, så er det jo klart at se, så vil det gå hurtigere. Det er sådan, ja. Og så det næste i formen, det kalder vi A. Og det står for overfladeareal. Og det er ligesom, hvor meget den sådan fylder, når man sådan ser den her nedefra. Det er sådan den største del her, ikke? Det er arealet, ikke? Kan I få det? Eller? Okay, godt. Okay. Og det næste, det er det, vi kalder ro. Det er græsbogstav, det er ligegyldigt. Det er også bare en konstant, faktisk. Det er densiteten af de her kageformer, du falder i. Og nu er vi bare i fast luft. Så det kan bare gå op i det. Det kan bare gå op i det. Og sidste, det er så hastigheden i anden. Så det vi gerne i dag vil finde, det er den her konstant. Formfaktoren. For den kan vi nemlig undersøge eksperimentelt. Den her, den kan vi måle. Bare stil ned. Ja. Og så kan vi måle den, ikke? Det var andet. Den her, den kan vi finde dagbogen. Og den finder vi så med et kamera. Okay. Men når vi nu tager det her, og vi slipper, så går det lidt så lang tid, før den opnår terminalhastigheden. Altså den maksimale hastighed, hvor den resulterende kraft på kageformen er 0. Det vil sige, at gnidningsmodstanden, den her vej, den er lige så stor som tyngdeaktionen nedad. Okay. Så det kan vi så skrive her, at den resulterende kraft, som så er 0, når den opnår terminalhastigheden, den er lige med m gange g minus, og så har vi den her, vi slår herop. Formfaktoren, det er bare vand, gange feltarealet, gange ro, gange hastigheden i anden. Ja, go, ud, go. Og kan du så du brækker dig over det hele. Kom i gang. Ja, du finder bare lige sammen. Okay, så nu har vi taget de her videoer. Jeg har en video lige her af Jakob, der står og smider en bold, som ikke er en bold, som er en kageform. Og så har vi så plottet punkterne ind. Se de blå punkter her, som er så blevet plottet ind på grafen på videoen. Og så har vi så den grønne streg her, som er en meter, som giver os et forhold. Det vi så har herude, det er så de punkter, vi har fået udleveret. Den har givet os
Den har givet os en x-værdi hele vejen ned til tiden s. Og det vi så også kan få den til at gøre, hvis vi kan få gjort den lidt større, sådan der. Den har givet os en y-værdi, den har vi ikke brug for, fordi det viser bare, hvor meget den er varieret til siderne. Det bruger vi ikke til noget. Men vi har altså både hastigheden i x-aksen. Den her hastighed her, det er så, hvor hurtigt den bevæger sig til hvilken tid. Det vi så kan gøre, det er, vi så har plottet her, for lige at give et indblik i, om den er, altså finde ud af, om den er proportional med, om acceleration er proportional med v eller v i anden. Så har vi her plottet ind, her for v, der får vi en korrelation på 0,9. Så har vi skåret præcis det samme som herop, hernede, hvor vi så bare har taget v i anden, og der får vi så en korrelation, der er meget højere, så den passer bedre på v i anden, så det den burde gøre. Det ud af det, så har vi hernede plottet, hvordan den vil se ud. Vi har altså hastigheden og tid, og her kan vi så se, at når den så begynder at være konstant i hastigheden, så tager vi så et gennemsnit, som vi får til minus 2,2. Og det her gennemsnit her, det er så vores terminal hastighed. Det vi så har gjort, det har vi gjort det samme for begge tre forsøg, hvor vi med den første har haft 1, så har vi haft 2, og så har vi sidst haft 3 af de her kageformer. Det vi så har gjort, det er, at vi har taget dem ind i et dokument herinde. En anden ting, hvor vi så har plottet dem ind. Og så har vi fået den til, kan vi lige over et dokument her. Så har vi så regnet på det. Så vi har brugt formlen her til at finde hældningen af den her graf. Den hældning, som vi så har her. Når vi har, altså, ja, den har vi fundet. Bum, det passer lineært. Så tager vi arealet, finder vi arealet. Vi vil gerne finde den her CV. Så vi har arealet. Den har en diameter på 7,8. Det dividerer vi med 2, fordi vi skal bruge radius. Og så ganger vi med 10 minus anden, fordi vi skal have det i kvadratmeter. Og så ganger vi med pi, fordi vores formel for areal er i anden gang pi. Så har vi også p. Det er bare massefylden på, eller densiteten, massefylden på luften omkring os. Det slår vi op i en tabel. Så har vi gravitationskonstanten, det kan vi også være. Så sætter vi det hele ind, og så isolerer vi for CV, og så får vi altså den her 0,3. Det passer okay. Så skide godt.